Okay. I dag der skal vi altså op i sådan en her. Det er altså et bambustårn. Og hvis I tænker, hvad er et bambustårn? Wow. Bare sådan en kæmpe sti, der hele tiden går højere og højere op. Lavet af bambusgren. Og det er altså det, vi skal i dag. Nu er vi nok kommet halvvejs op. Vi er i hvert fald virkelig højt oppe. Og der er ikke ekstremt langt op til toppen. Og her kan man altså lige stå og holde en lille pause. Og så skal vi bare fortsætte derudad. Så let's go! Nu er vi altså næsten oppe. Når vi er deroppe, så er vi altså så langt op, man kan komme. Og wow, der er godt nok en flot udsigt her. Det må jeg nok sige. Let's go! Nu er vi simpelthen højst oppe. Og der er simpelthen sjovt for en lille bænk til os igen. Wow, det er noget af en udsigt, jeg kan sidde og kigge på. Det har altså været helt oppe, og wow, det var godt nok en dejlig gåtur imellem de her bambusgrene. Og så ses vi bare nede på jorden. Det her, det er jo altså kun lavet af bambusgrene og snore, der er bundet sammen til bambusserne. Så har de seriøst fået et tårn ud af det, sådan der er stabilt, så alle kan gå i det. Wow, det er godt nok sejt. Det var så bambustårnet, og hvis du mangler en sjov aktivitet her i efterårsferien, så kan jeg altså sagtens byde det her.